Jeg hørte engang nogen sige, at kvindeligheden sidder i trekanten. Hvad fuck? Hvad så med firkanten? Det giver mig lyst til, at alle kvinder skal lade deres dusko som klatreplanter langs væggene, op ad husmurene, ned langs gulvet og bare suge alt omkring sig som et stort behåret sort hul. Fuck dig! Yksi kaksi kolme, smiler lægen. Sporenstrejs fondy. Acto mega nam nam og dikke dik. Capisce? En anden nervøsitet nu! Så inviterer Odense Lyrik igen til festival for poesien og lyrikken, udtrykt i flere forskellige events hen over 9 dage i Odense Centrum. Det er simpelthen bare godt for mennesker at få poesi. Det er jo sådan set hele eksistensen, det er det, som nærer en. Ikke? Altså. Der, hvor jeg trækker vejret bedst, er når jeg glemmer, det er en ting. Jeg griner bedst, når det er et snigmordergrin, der myrder mit dronesyn på mig selv. Vågne sanser, går ud på isen, ved ikke hvorfor. Bevægelserne er usikre, med tøvende skridt. Trygheden er i det kendte, hvor sanserne kører tomgang som et løbebånd for sløv. Odense Lyrik går i luften med et åbent scenearrangement i studiestuen lørdag aften den 10. marts. Bare en dag, hvor du ikke er for svag, hvor der ikke er flere slag. 1, 2, 3, hvor du ikke skal være ked af at være forkert. Revner det, splittes vi. Broen spænder med lethed og styrke hen over floden. Og søndag den 11. marts inviteres der igen i år på en poetisk byvandring, hvor man med start fra Tries kraftcentral i Bukvældsgade kan blive udsat for både oplæsninger og skrive udfordringer. Ligger der et hus så smukt? Hvorfor holder toget her time efter time? Hvorfor er min skæbne gået i stå her? Skal jeg flygte fra regn og åndsfortællelsen i Danmark, Indien og Japan for at regne inde og rådne i Memphis, Tennessee, USA? Vi vil gerne have så meget som muligt med. I år har vi fået lidt flere penge end sidste år, så det gør også, at mulighederne står åbne, at vi for eksempel har kunnet invitere mange flere internationale, og de skal også placeres nogle steder, ikke? Så det er også noget med at udnytte mulighederne og forsøge at appellere til forskellige målgrupper og forskellige mennesker. Kasu, pushu. Hvad hjælper den skudsikre vest, når døden kommer fra hjertet? Kasu, kalle, bi. Deprimeret? Nej. Det er bare min indkøbsvogn, der trækker skævt. Siden blev det aldrig rigtig godt. Der var ord, der ikke skulle have været sagt. Odense Lyrik har arrangementer flere steder i Odense Centrum. For eksempel så kan man torsdag den 15. marts høre Christina Holgersen og Niels Skovsen fortolke tekster af Helle Helle. Imens der om tirsdagen er oplæsninger i det nordatlantiske hus på havnen. Altså, jeg kender ikke nogen anden festival i Danmark, eller faktisk nogen andre steder, som alene er fokuseret på poesien. Så på den led er det jo en fuldstændig unik fortællelse. Altså, det, hvor skal man gå hen, og så som lyrikinteresseret for at svælge i poesi alene. Altså, det... Bayern er et gudsbevis. Bayern er et gudsbevis. Forlygterne på en bus er jo ikke noget lejrbål. Var det kærligheden? Eller dens absolute modsætning? Hvad er det? Kærlighedens absolute modsætning? Hvad er den? Hadet? Eller kærlighedens død? Og samtidig kærlighedens udødelighed. Den overlever dig, den slår jer ihjel. Den er livet og døden. Skæbnen er ikke andet end mine tilfældige luner, tilfældige gyder, mor og vampyrer, de, der ikke tåler dagens lys, små håndlangere og præsterne. Præsterne til med deres kraver, de latterlige klovne, de tænder røgelse og æder druer som digterdrenge i ilden. Du tjekker bilen, den er låst, og børnene hentede gaverne pakket ind, og strømperne rene, og vinduerne lukket, lys og slukket, mælken i køleskabet, og dine regninger har du betalt. Jeg drømmer om at gå, når man kan lide.
Og så slutter Odense Liv ikke af med 3 dage i Teater 95B, hvor der med arrangørenes egne ord vil være poesi og performance for fuld power fredag, lørdag og søndag. Det er jo et fantastisk tilbud. Det meste er gratis. Man får noget, der er sjovt, man får noget, der er rørende, man får noget med nye perspektiver. Man får ikke sådan en gentagelse af et koncept, som man har set igen og igen, som hvis man ser X-Factor eller et eller andet tv-program. Det er meget vigtigt for menneskers sundhed og for poesi, det er det. Det er jo, hvis man skal sige, at man skal investere noget i livet, så er det måske bedre at investere 3 timer i poesi, end det er at sætte 100 kroner ind på bankkontoen til pensionen. Men kæmpernes handsker lander hårdt og kræver en dans med blod og sved. Vi piner os selv med evindelige forestillinger om, hvordan livet ville have formet sig, hvis der ikke havde været nogen krig. De skizofrene får besøg, sådan er det. Og vi sidder med vores plastikgafler og spiser i et rum, der sommetider forsvinder. En af de unge piger har fået overskæg og mørk stemme af medicinen, ligesom min farmor. Odense Lyrik